velkommen til den her video. Den her video, der bærer jeg en fødselslagkage, eller bare en lagkage. Jeg aner faktisk ikke lige, hvad det er. Ja. Nå, der er blevet til noget vand fra. Nå, det er det så ingredienser til bundene. Så det skal vi lige have målt af. Jeg kigger lige i opskriften, hvad jeg først skal bruge det, og så vender jeg tilbage. Hej, hej. Så skal det stå en hak chokoladen. Okay. Så skal de tørre ingredienser mixes sammen. Bum bum. Hold nu kæft. Det er jo. Nå. Okay. Skal der 6 i dem her? Med nok kakaopulver. Så jeg vil vende lidt tilbage, når jeg putter 6 i. Ej. Så skal der hvedemel i. Og jeg finder det lige, og så eller er det i 250 gram. Ja. Så skal jeg bare mejle i. Bare lige indtil der er 250 gram. Okay, der mangler lidt. Det gør jeg lige bag kameraet. Ja. Bare blive ved med din gode indsats. Er det sådan, der er meget chokolade i Skotland? Ja! Yeah. Der bruger vi belgisk chokolade. Okay, du er bare det. Den er noget svejsk. Fuck dig. Ja. Så skal der 300 gram sukker i. Det er sødt. Det får jeg lige gjort, indtil der er 300 gram. Natron! En teske. Natron! Natron! En teske. Så passer det ikke, at I ikke kan finde ud af... Så, du skal lidt blandt mere i, at det finder lige ud. Så skal der en teske mere i. Fordi så kan de også se, hvor god det er, sådan noget. Så. Bum! Bagboller, yeah! En knivspids salt. Det er bare sådan her. Det er jo, du sagde bare, var en knivspids. Sådan. To æg. To sådan nogle her. To! Jeg får dem lige slået i, så kan jeg lige se. Nej. Nu skal jeg tænke lidt. Nej, det skal jeg ikke. Ja, 150 gram smør. Lige meget hvad det er for noget smør. Og det får lige smeltet. Og så skal det vist bare i. Chokoladetyven står til igen. Hey! Hvad nu? Der skal være det. Ej, det er færdigt. Chokolade. Mm. Det ser godt. Nu skal det våde i, så det får jeg lige puttet i. Det er vand. Og så er det æg. Nej, ikke æg. Smør. 150 gram smeltet smør. Og det er 2,5 dl vand. Så er det 2 æg. Husk, det skal kun være 2 æg. Ved I, hvorfor man putter æg i? Det gør jeg nok ikke. Det er fordi, at æg er det, man kalder emulgator. Og emulgator er det, der gør, at vand og olie kan blande sammen. Og når vand og olie kan blande sammen, så bliver det godt. Nå, nu skal det røres rundt med hånden. Ja, med håndmixer. Så vi finder lige en elpisker. Så kommer det i. Der kom min akvarievideo. Dem synes jeg rigtig godt om. Bare skriv noget i kommentarfeltet. Det er også, hvad I synes, der skal. Og jeg har også planlagt, at der kommer en helt ny serie. Det er en Kante-serie. Og den bliver super sjov. Som for eksempel Kante Pizzas. Ja, det er faktisk helt rigtigt. Så køber en masse pizza dig. Og så tager jeg simpelthen lige... Og putte den ned i små ting på nogle stykker papir.
ned i en bøtte, så når jeg trækker det op, så det der står på, så skal man putte på noget pizza, og så skal man spise det. Lækkert. Mm-hmm. Jo, det bliver ulækkert. Nej, så kommer den ikke nu. Og så... Jo, hvis han skal bage kage, det skal være temperatur. Så bliver det hældt i, og det er bagpapir der. Mmm, det smager rigtig godt. Nej, det gør det ikke. Vi får lige ned med den her dejskraber. Mmm, og lige nu fokuserer jeg ikke virkelig. Ah, så har du en skotsk dane lige over. Hvorfor har den de der skotske tern? Og sådan en rød pompon. Og det der grimme, orange, pinke hår. Altså, også det der. Tror du, jeg er død? Ja, det tror jeg. Så når du har fået den ned i, så skal du lige fordele den rundt. Vi må håbe, den hæver. Fuck ham der. Han var dum. Var dum. Homo. Tak lige mod svampen. Jamen, vi får den lige fordelt, og så kommer den ind i ovnen på 170 grader. Sebastian. Hold nu kæft. Det er sådan, du skal indstille... du spyttede på mig. Ej, nu! Så skal du stille den på 170 grader almindelig ovnen. Ja. Hej igen. Nu skal jeg lige have lavet en, hvad hedder nu, en kring. Og der er en halv liter fløe. Ja, fløe. Og så putter du bare 3 blade hvid chokolade i. Ja. Mmm. Har vi ses, når jeg lige har puttet det her ned, den her kasserolle. Tyggebolle, tror jeg, kasserolle. Nå, det var bare det. Vi ses lige om lidt. Nå, så har jeg lige fundet piskeris frem. Nu har jeg puttet chokoladen i. Mmm. Så gik jeg lige til bundene for at lave det samme som planeter. Sådan for min brugtid ordentligt. Jeg fandt lige ud af, at jeg gjorde det forkert hele tiden. Det var bare det her. Ja, det var bare det. Vi ses lige om lidt. Nu har jeg smeltet chokoladen. Mmm. Inden du modstand. Nå, det er bare en aftensmad. Nå. Vi ses til den næste. Nu kan jeg ikke komme ud af ovnen. Og nu skal jeg tage og lave vaniljecreme. Det gør man med sådan noget vaniljesukker. En halv liter fløde. Og hvis I har set min pandekagekage, så ved I også, at der skal flormel i sin. Så tager man bare lige sådan her. Så tager man bare og hælder den halve liter fløde i. Så hælder man det bare. Wiii, siger fløde. Ja. Så skal jeg lige finde ud af, hvor meget vanilje der skal ind. Ja, du skal lige finde ud af, hvor meget det her der skal. Vi ses, når jeg lige har fundet ud af. Nej, jeg har lige fundet ud af noget. Først skal jeg piske til en let flødeskum. Ikke putte noget af det her i. Gør det ikke endnu. Vi ses, når jeg lige har fundet piske sammen. Frem og sådan noget. Så piske til en let flødeskum. Husk at piske til en let flødeskum. Vi skal ikke starte, vi skal til en let flødeskum. Sådan. Det er sådan, at den skal se ud. Min lipnolativ gør ikke noget, at den lige er lidt mindre stiv. Ja. Og så finder jeg lige tingene frem, der det skal vendes i. Vi ses lige om lidt. Så har jeg fundet den her frem. Til at vende den i. Så det og den og den. Fordi den er næsten tom. Bare irriterende. Så tager man en teskæs sammen her. Og så skal jeg lige have det herovre i. Nå, jeg skal lige tænke over, hvor meget der skal i. Okay, jeg putter 2 spiseskefulde flormelis i. Det her, det er flormelis. Og så der den spiseske. Det er sådan, når man normalt spiser havregryn med. Dem skal der 2 i af. Vi ses, når jeg lige har gjort det. P.S. Det er uden top. Sådan, det smager godt, men det er simpelthen uden top. Så det vil jeg også bare lige sige.
Vi ses lige om lidt. Så skal der også 5 teskefulde af vaniljesukker. Det er den teske, så man tager te med. Ej. Og det er også uden for. Ja, bare det samme igen. 5 af dem. Og vi ses, når jeg lige har gjort det. Ej, jeg har sådan valgt at putte 10 i. Og så putter jeg lige en spiseskefuld med top på. Ja. Oveni. Flormikkelis er det. Så. Så skal jeg lige have en forstærkning til at holde telefonen her op i den her vinkel. Ja, det henter lige forstærkninger til, så kan I se, hvordan I skal vende den. Vi ses lige om lidt. Så henter forstærkninger. Det kommer lige her. Så bliver telefonen lige holdt. Så er det sådan her, man vender det i. For at passe på, at luften den ikke ryger ud. Bliver bare ved med det, indtil det er vendt ordentligt sammen. Og vi ses lige om lidt, når jeg lige er blevet færdig, og vi skal i gang med det næste. Vi ses lige om lidt. Hej igen. Nu skal jeg tage samle kagen. Nu starter vi med vaniljemussen. Den kommer lige ned og kommer der noget vaniljemus. Sådan. Smør mig lige den lidt ud. Så skal den bare smøres godt ud. Jeg vil lidt tilbage, når jeg får smurt ud, så kan I se det. Hej igen. Jeg har lige glemt at piske den her. Men den skal også bare piskes, ligesom den anden. Indtil du synes, den er god. Ja, det var bare lige det. Lige om lidt sker der noget med noget fondant, du lige kan se lige om lidt. Nå, jeg pisker lige til en let flødeskum. Hej, vi ses lige om lidt. Det er ikke lige sådan her, den skal se ud, når du har pisket den. Den skal se lige sådan ud som den her. Men det er fordi, den er blevet lidt skilt. Heldigvis kan smerten ikke gryne, den ser kun gryne nu. Og nu kommer der lige en bund på her. Der er lige nogle stumper, der skal på plads her der. Og hvis I ikke kunne høre mig før, så sagde jeg noget med noget fondant. At man kom til at se det. Men det er først som noget af det sidste. Hey. Og nu skal den her på. Selvom den er lidt skilt, og det gør man normalt ikke. Men den smager ikke skilt. Og du skal ikke putte alt på, når du selv laver den. Der skal nemlig være noget, du kan smøre ud på kanten. Sådan her. Når den her top, den er kommet på. Jeg har lige hørt i min øresnegl, at der toppen ikke skal på. Fordi at der er en såkaldt gelé på banen. Det havde jeg lige glemt. Så vil jeg lige pisse lidt der.
Vi ses lige om lidt. Vi ses. Hej hej. Hej igen. Her er der noget husblads, der har lagt blod til gelén. Og det er 4 blade. Og så tager du noget appelsinjuice, der skal i om lidt. Man skal lige altså stå lidt. Fordi husblæsen lige skal smeltes. For at der ikke kommer husblæsklumper. For det er virkelig ulækkert. Så. Vi ses, når lige er opløst. Så. Så nu der er husblæsen opløst, så hælder du lidt appelsinjuice op i. Sådan. Det er meget hus. Det er meget, der skal. Og så skal der også lidt citron i. Sådan. Og så bliver jeg lidt mere sur. Og så rører man det rundt. Og det kan godt være, at lige nu er så selv lidt bare ud, som om det er appelsinjuice med lidt citron i. Men der er også husglas i, som simpelthen gør, at det stivner. Så. Og det er jo grund til, at det skal være surt. Det er fordi, at kagen er så sød. Nå. Så. Vi ses, når der sker noget igen. Nu skal der rulles et fondant bånd ud, der skal væk hele kagen. Og fondant, det kan du enten købe eller lave selv, og lave selv, så find bare nogle opskrifter. Jeg har selv lavet mit, men det er meget bøvl. Jeg vil anbefale, at man selv køber det. Fordi at det er klistret, det sviner. Ja. Nu ses jeg, når den er rullet helt ud. Og jeg laver lige mere gelé, det er lige 6 blade husblads. Fordi jeg fandt lige ud af, at der ikke var nok, der blev hældt på herover. Fordi toppen, det er derovre med toppen i, som kommer oven på den der. Og det her, sådan at det har lagt der noget et stykke tid. Så laver jeg endnu en vision, og det optager jeg. Du sagde det jo, at der havde for mig. Nå, vi synes, hjemme lidt. Igen. Ej, jeg optager det ikke, fordi vi skulle godt regne ud, hvor meget det havde, der skal i. Det er 6 plotten. Ja, så. Sådan, så er den kommet ud herfra. Den er værst med det så, der. Det er sådan. Gelén, den blev bare hældt op på toppen. Og så før den var kommet i køleskabet. Før var den køleskabet, efter den havde været på komfur. Og så blev den hældt derpå, efter den blev kold. Så den størknet på toppen. Og så den blev sat herpå. Ja, så mangler jeg været nu. Fondantbånden kunne komme på, og det optager jeg lige om lidt. Vi ses lige om lidt. Okay, nu skal fondantbånden på, og det skal hurtigt, fordi den er begyndt at flække. Og det her, det er godt lade skoven, det bliver grimt, men det er sgu sådan, det bliver. Det var meningen, at det skulle fremstå mere skarpt og sådan, men det bliver fint. Shit, man! Jamen, den må smage godt. Det er en dejlig spice. Jeg vil lige sige noget. Hvis I skal lave noget, så brug mere gelatine. Det anbefaler jeg lige. For det her, det sidder jeg godt. Super fedt. Så lægge lidt over.
Så kan jeg lige lægge lidt endnu. Hvis vi nu siger, det står meget mere stramt, der er overhovedet ikke noget med geléen, så er den jo perfekt. Og bunden var bedre. Bunden er pisko. Nå. Det var bare det. Nu har I set det. Og der kommer også jeg kommer også lidt til at optage det første gang, der bliver skåret ind. Så han jo, det kan du se på hans YouTube, når han engang lægger den op, jo. Når den er færdig, den film. Jo, så var det sikker på at have en ordentlig grydelap. Mm-hmm.